Så er det blevet lørdag, og jeg har fået besøg. Og de står allerede fint og venter, de to feriebørn. Jeg har min mor. Hej. Jeg har min far herovre. Og nu skal vi ud og gå på fjellet og se, hvordan det går. Så er vi ankommet til Stavnes fjellet. Vi kan se det herovre bag det her. Det er der, vi skal op. Vi går lidt af dronningerunden. Indtil videre har vi gået små 50 meter, så vi er stadig ved godt mod. Vi smiler endnu. Man kan faktisk se toppen der. Se radiomasten lige ved siden af os, og lige ved der, der har vi toppen af fjellet, vi skal op på. Så er vi kommet et lille stykke ind. Jeg synes, du sagde, der var en sti. Hvordan synes I, det går? Hele vejen. Det er også en sti. Er det det? Ja, ja. Nu er det et lille stykke her med sten. Og det er derfor, de skulle have deres arme fri. Så tager vi bare stille og roligt. Det skal nok gå. Så det er sindssygt meget, selvfølgelig, ind i kameraets mikrofon. Vi har let dyspnø, lidt forpustet. Den bagtårn og sørge for, at alle har det godt. Her er min fru Sørensen. Og som sværklatten render jeg rundt og leger i blæsten, som I nok kan høre. Og med det ankommer vi på toppen i Stavnes fjeld.
Nu har vi lige spist frokost. Det fik vi ikke nogen billeder af. Det skulle vi næsten have filmet lidt. Vi fik norske hotdogs. Det var en succes. Det smagte dejligt. Fruen var lidt rådet. Ja. Det var sådan... Ja, velbekomme. Nu er vi kommet til den sværeste del af hele turen. Vi skal ned af det nogenlunde stejle stykke. Vi har lige været igennem et af de to steder, hvor det er lidt stejlt, og hvor der er lidt mange sten. Og lige om lidt, der kommer vi så til nummer to. Men de har klaret det meget godt indtil videre. Der er ingen fattede, ingen sår. Ingen panik. Hvordan har det været at være på fjellet? Fantastisk spændende. Ja, fantastisk. Og hårdt. Og dejlig frokost. Så er vi kommet tilbage. Ja. Og dermed er herre fru Sørensens fjeldtur kommet til en ende. Den første bjergbestigelse. Ja. På en skala fra 1 til Dagmar-tærte. Hvor meget har I nydt det så? Det må så være Dagmar-tærte. Det kan vi jo kun være tilfreds med.